Hej og velkommen til Iron Inks YouTube channel. Mit navn er Sille, og i dag der skal vi tale lidt om, hvor gammel man egentlig skal være for at blive tatoveret. Det er ikke unormalt, at mindreårige kommer ind i vores butikker og spørger, om de kan blive tatoveret. Og det sker faktisk ret ofte. Så derfor tænkte vi, at det er et ret godt emne at lave en video om. Ifølge den danske lovgivning, så skal man altså være 18 for at blive tatoveret. Og det gælder altså også stadig, selvom du har samtykke fra dine forældre. Når unge de kommer ind og spørger, om de kan blive tatoveret, selvom de ikke er fyldt 18, så får de altså svaret nej. Typisk efterfølges det spørgsmål af et andet spørgsmål. Hvad hvis jeg har forældretilladelse? Eller at de er med mig? Men her er svaret altså fortsat nej. I nogle andre europæiske lande, så er det faktisk tilladt at blive tatoveret, selvom du ikke er 18 endnu. Eller hvis det er med dine forældres samtykke. I Danmark er loven klar. Ingen mindreårige kan blive tatoveret. Men skal vi ikke for sjov se på nogle af de andre europæiske lovgivninger? Sverige. Der er ingen juridiske restriktioner, men der er dog anbefalinger for, hvor gammel man skal være. Men der er altså ikke nogen decideret lov. Norge. Her er der igen ikke nogen juridiske restriktioner. Dog skal alle godkendte tatoveringssteder have en aldersgrænse på minimum 18 år. Finland. Man skal være 18 år for at få en tatovering i Finland. Det er dog muligt at få en tilladelse til at blive tatoveret, hvis man er under 18. Tyskland. Minimumsalderen er her på 18. Hvis man dog er 16 eller 17 år gammel, så skal man have samtykke fra sine forældre eller værge, hvis man skal have en tatovering. Det er faktisk muligt at få en tatovering helt ned til 14-årsalderen, hvis du har dine forældre eller værge med under hele udførelsen af tatoveringen. Frankrig. Den juridiske minimumsalder er på 18 år. Her gælder det dog ligesom i Tyskland, at man kun kan blive tatoveret under 18, hvis man har en forældres samtykke. Italien. I Italien der findes der ingen juridiske restriktioner vedrørende tatoveringer og piercinger. England. Den juridiske alder for at få en tatovering er 18 år. Ligesom i Danmark, så kan man altså ikke få en tatovering, hvis man er under 18. Også selvom man har en samtykke fra ens forældre. Spanien. Her kan man få en tatovering, hvis man er 16 år og har tilladelse fra sine forældre. Der er selvfølgelig mange grunde til, at man har valgt, at aldersgrænsen er 18 år, før man kan blive tatoveret. Et godt argument for, at man skal være 18 år, før man kan blive tatoveret, er altså de permanente. Man skal altså tænke sig rigtig godt om, før man får en tatovering, for netop ikke at fortryde, når man bliver ældre. Eller jo, man kan godt fortryde, men det koster mange penge, det gør ondt, og der er altså ikke nogen garanti for, at det kan blive laserfjernet. Jeg tror nemlig, at de fleste kan ikke genkende til, at det, man synes var fedt som 15-årig, ikke helt af det, man synes er fedt som voksen. Desuden så bliver tatoveringer altså kategoriseret som medicinsk procedure. Og derfor er der altså en vis standard, der skal overholdes, når det gælder pleje og hygiejne. Det har man altså vurderet passer bedst til personer, der er over 18 år. Andre nyttige love, når det kommer til tatoveringer. Det er ulovligt at blive tatoveret på hænder, hals og i ansigtet. Og man synes, det er fair eller ej, så er der altså en lovgivning, der siger, at man ikke må tatovere på hænder, hals og hoved. Men hvis du som mig synes, det er ret fedt, så kan du tage til Tyskland eller Sverige for at få det lavet. Alle tatovører de skal have et hygiejnebevis. Som vi har talt om i flere af vores videoer, så er hygiejne altså super vigtigt. Og i Danmark er det altså lovpligtigt, at en tatovør har gennemført et hygiejnekursus, der lever op til de regler, som Styrelsen for Patientsikkerhed og Statens Serum Institut har vurderet er nødvendige for at sikre kundens sikkerhed. Alle, der bliver tatoveret, bliver registreret. Udover at alle tatovører skal gennemføre et hygiejnekursus, har de også pligt til at registrere alt det blæk, der bliver brugt. Det skal ske for hver individuel tatovering. Så for at blive tatoveret i Danmark, så skal du altså være 18 år. Og det er altså også selvom, at dine forældre giver dig samtykke. Men det er måske heller ikke en tosset idé, for det er vigtigt, at du gennemtænker, hvad du skal have tatoveret. Men det var altså det for den her video. Husk at like, subscribe. Har I nogle spørgsmål, så smid dem ned i kommentaren. Men ellers så ses vi bare i næste video. Adios.